så fungerer det slet ikke. Jeg vil bare lige starte med at sige pænt goddag, jeg hedder Huxi Bak, og jeg skal lige sige et par ord, inden Per Olsen Dyhr skal holde sin tale. Og inden vil jeg også bare lige gøre opmærksom på, at inden for det, jeg laver, når man træder lidt op og stiller sig op på en scene, så opererer man en gang imellem med det, der hedder a tough act to follow. Og det synes jeg er det, jeg er ude i nu. Jeg overvejer at fløjte de næste 9 minutter, men jeg ved simpelthen ikke, om det bliver godt. Men jeg synes, vi skal give Vestsjællands... der sidder en mand og laver noget tegnsprog, som... Bliv betaler, Michael. Godt, siger han. Men jeg har da den her på. Kan jeg høre mig nu? Nej, det kan jeg. Er det den der? Nå. Jeg lige... Det var bare fordi, inden jeg gik op, så sagde de, to der, de virker ikke. Og den her skal du tale ind i. Men det skulle jeg så lige gætte. Er det bedre nu? Det er bedre nu, ikke? Jeg kan bedre høre mig selv nu. Fremragende. Nå, det jeg vil sige var, at jeg synes, vi skal give en ekstra hånd til det dejlige nummer Fotosyntese, som jeg synes var godt. Yes, lige præcis. Og nu gør jeg noget, som måske er lidt upassende, fordi nu bliver det selvvist og måske lidt udemokratisk. Men her til højre har vi en tegnsprogstolk. Og ja, hej. Men det var, jeg aldrig blevet tegnsprogstolket nogensinde før. Og jeg er bare meget interesseret i, hvordan mit navn, altså Huxi. Jeg er simpelthen nødt til lige at tage igen. Er det ikke ok, jeg? Huxi. Ja? X. Og I. Fantastisk. Glimmer det. Nå. Det skal jo slet ikke handle om mig på nogen måde. Jeg ved godt, det var meget uselvisk og mærkeligt, det der lige skete der. Men jeg synes, det er for at lave en overgang fra fotosyntese. Så skal vi lige prøve at... Glimmerne. Men Per Olsen Dyhr, formand for SF, skal holde en tale. Og jeg synes, vi allerede nu skal anerkende, at hun har klaret den i mere end 100 dage. Altså 120 cirka, det er jeg. Jamen, det er sgu det, der er noget. Det er bestemt noget, det synes jeg. Jeg kan så i øvrigt fortælle jer, at jeg talte med Kristian Jensen lidt tidligere. Han mener, at hvis der bliver et kampvalg, så kan han godt slå hende. Det har han sagt. Hvis skulle det ske, så tager han den. Det er helt sikkert. Men nu ser vi, hvordan det går. Er du klar til det, hvis det er, Pia? Skide godt. Glemmer det. Det er godt med lidt selvtid. Men jeg vil også godt lige høre, nu er vi jo til folkemøde. Er I folket? Ja. Og nu har jeg lært at svare, det er så godt. Jamen, det er dejligt. Det er mere fordi, man kunne jo godt få fornemmelsen af, at der var nogen, at er der nogen, der er her under tvang? Det er det, jeg prøver at finde frem til. Er der nogen? Ja. Jamen, præcis. Og det er det, jeg mener. Hvor fanden? Men er det fordi I er skoleelever, eller er I... Jamen, det er mere, jeg fik nemlig, der, nogle gange så kan man få sådan en mærkelig fornemmelse. Der er der sådan nogle SF-partisoldater, som er blevet tvunget herned også. Har piger stået og sagt, ved I hvad? Nu går I fandme ned og hører min tale, ellers så går vi med i regeringen igen. Det kan jeg love jer. Er det der, vi er? Så skal I sige det nu. Udmærket. Jeg skal lige have en mellemtid, fordi vi skal nemlig stille om til TV2 News lige om lidt. Det er dem, der bestemmer rigtigt. Altså, jamen det er det. I ved godt, de her taler, de hedder jo kvart over talerne. Nej. 10 år blev det, for det sagde TV2 News. Sådan er det. 4 minutter. Perfekt. Skide godt. Det er bare fordi, jeg vil bare minde jer om, hvorfor vi er her. Det er vigtigt, vi er her, fordi folkemødet, det er jo her, at den demokratiske proces virkelig kan udfolde sig. Og det er godt, I er her, og det er vigtigt, at I siger noget og giver lyd. Fordi, bare lige kort vil jeg bare fortælle jer om en oplevelse, jeg havde for ikke så lang tid siden. Jeg blev inviteret ind for at overvære statsministerens spørgetime inde i Folketinget. Og det var en virkelig, virkelig mærkelig oplevelse. Jeg blev bænket oppe, der er noget, der hedder pressepladserne. Der kan man sidde sådan og kigge ned i salen. Og 5 minutter i, der var der... Statsministeren var på vej, fik vi at vide, og så sad der én i salen. Det var Joachim B. Olsen. Han sagde, ham skal I ikke grine af. Endnu. Men han sad der. Helt klar. Ellers var det fuldstændig tomt. Så kommer statsministeren og går i gang med at tale, og der sidder kun ham. Og han kigger ikke op. Han er i gang med et eller andet på en iPad, eller træne, eller et eller andet. Jeg kunne ikke rigtig se det. Men det var virkelig mærkeligt. Hun begynder at fremlægge noget, og folk kommer sådan dallerne ind. Søren Pind kommer, og han har stadig hat på, og det hele, altså, det var meget, meget mærkeligt. Og så hun siger noget, og så der er ingen, der hører efter overhovedet. Og så skal formændene fra partierne ligesom op og stille nogle spørgsmål. Og det er fint. Og det gør de, og Lars Løkke er op og stille nogle spørgsmål, så man ved, det får du aldrig svar på det der. Og Lars, altså, det er virkelig mærkeligt. Christian Thulesen Dahl kommer op,
stiller et spørgsmål til statsministeren. Statsministeren rejser sig så op, stiller et modspørgsmål. Så siger Kristian Thulesen Dahl, det vil jeg gerne svare på, hvor efter formand for Folketinget Mogens Lykketoft bryder ind og siger, det må du ikke! Det er ikke sådan, vi gør her i spørgetiden. Så buer alle, der er derinde. Mogens Lykketoft, iskold. Fuldstændig ligeglad. Sæt dig ned, Tulle. Det sagde han ikke, men hør det her. Det var det, han signalerede. Så bliver det Lars Barfods tur. Han kommer op og begynder at stille et spørgsmål, der er så langt, at nogen af os falder om, og da jeg vågner igen, er han stadigvæk i gang. Og så siger han på et tidspunkt til statsministeren, men nu er det jo spørgetime, så jeg skal jo stille et spørgsmål, hvorefter han bare taler videre. På intet tidspunkt stiller han et spørgsmål. Det var virkelig, virkelig aparte. Jeg holder lige øje med mellemtiden. Vi når det hele. Det er skide godt. Og det siger jeg bare til jer, fordi Brian Mikkelsen så på et tidspunkt, og det der, jeg ved ikke om det er sådan et tegn, de har aftalt, men jeg skal jo have tegn hernede fra TV2, men Lars Barfods tegn, det var til synlædende, at når Brian Mikkelsen rager ind over ham og tager et billede af ham med sin mobiltelefon, så skal han holde op med at tale. For det var det, der skete. Man så Brian Mikkelsen med en iPhone sådan kom ind over, og så lige klik, og jeg tænkte, det er egentlig mærkeligt. Jeg ved, om det er til Twitter eller sådan noget, og så tjekkede jeg, det var det. De sidder og uploader billeder fra de der debatter. Det er til synligheden det, de gør. Og så sker der det mærkelige, og det er derfor, det er pointen med den her historie, som nu også er blevet lidt lang, det kan jeg godt mærke. Pointen er, at Mogens Lykketoft så siger, godt, det var det. Nu skal vi til at stemme. Så rejser alle sig op og går. Alle skrider. Og om det var en eller anden fælles ting, de havde aftalt for ligesom at drive gæk med Mogens Lykketoft, det ved jeg ikke. Men alle skred. Sådan. Jamen, jeg har godt styr på det der. Men jeg vil ønske jer et godt folkemøde. Jeg vil bare lige minde jer om et par af de ting, I kan opleve også. Fordi der sker meget. En ting er, at Pia skal holde en tale nu. Men jeg kan fortælle jer, at hvis man tænker, at på et tidspunkt så har jeg fået nok af det der politik, så er der altså også andre små ting, man lige kan. For eksempel så jeg, at Netto har en stand, hvor de præsenterer oplægget nye varer. Det er rigtigt. Jeg tror jeg selv, jeg går ned og ser det, og lige prøver at finde ud af, om der er et eller andet politisk budskab i det på en eller anden måde. Men jeg synes, det er spændende. Nye varer. Og så er der en debat, som jeg helt sikkert skal med til. Og nu skal jeg virkelig passe på, hvad jeg siger, fordi det handler lidt om TV2. Men der er en debat senere i eftermiddag, som hedder DR og TV2, fylder de for meget? Undertitel, er det nordkoreanske tilstande? Det er rigtigt. Jeg kan afsløre udkommet af den debat hurtigt. Nej. Det er det simpelthen ikke. Men mindre der er dissidenter fra DR, der bliver myrdet efter udsendelse. Og jeg har arbejdet på DR i 10 år. Det er et mærkeligt sted, men de myrder ikke medarbejdere. Som sådan. Jo, på lang sigt. Altså, over tid gør de. Men ellers ikke. Ellers ikke. Og så tror jeg, at det allersidste, jeg vil minde jer om, er, fordi nu siger vores ven, et minut. Og der ved jeg, at TV2, de har sådan en sniper, hvis jeg går over tid. Så er det det. Altså, så er det det. Jeg vil bare minde jer om et arrangement, som jeg har sat stjerne ved. Fordi det skal jeg se. For når vi taler politik, så tror jeg ikke, vi kommer tættere på noget, der bliver virkelig, virkelig stærkt. Klokken 15, og jeg er ret sikker på, at det er lige heroppe i Dansk Folkepartis campingtelt. Der kan man opleve Jim Lyngvild, som sætter Pia Kjærsgaards hår. Det er rigtigt. Jeg ved, det forbløffer jer, at noget så smukt skulle overgå jer. Men det kan man. Så jeg gentager bare lige klokken 15. Lige herop sætter Jim Lyngvild Pia Kjærsgaards hår. Ja, jeg synes, det fortjener en applaus på en eller anden måde. Tak, tak. Godt. Og så, kære venner, får jeg tegn fra TV2 News til, at jeg skal overlade scenen til en politiker. Det er derfor, vi er her. Tag godt imod formand for SF, Pia Olsen. Tak, Huxi. Jeg vil gerne begynde med at
stille jer alle sammen en opgave. Det er meget passende at komme efter Huxi, for han har også en tendens til at stille folk en opgave. Jeg vil gerne stille alle jer en opgave. Prøv at tænke tilbage på jeres skoletid. Tænk på dem, I gik i klasse med. Hvordan er det gået dem? Hvem har klaret sig godt i livet? Og hvem har klaret sig skidt? Og hvem måske slet ikke? Hvad blev der ham eller hende, der ikke sagde noget i timerne? Eller måske sagde lidt for meget og kom op til skoleinspektøren? Hvor forsvandt de hen, når de forlod skoleinspektørens kontor eller den bagerste række i klasseværelset? Og tro mig, der sad jeg. Hvordan gik det dem? Fik de nok muligheder i livet? Mens I tænker, så vil jeg gerne dele lidt af min skoletid med jer. Jeg voksede op i Vandensbæk i en lille by på Vestegnen. Jeg gik på Iramskolen. Det er sådan en klassisk kommuneskole med gule mursten. Og nu skal man ikke ligefrem været rundt i sin alder, når man bliver sådan den alder, jeg har. Men kort sagt, jeg kan afsløre, at vi er tilbage i 70'erne. Min klasse, den afspejlede meget godt det Vandensbæk, som det så ud dengang. De fleste af mine klassekammerater kom fra velhavervillaerne nede på stranden eller parcelhuskvarteret ved stationen. Jeg derimod, sammen med to andre piger, vi kom fra boligblokkene. Og det var dem, og der var os. Og det var ikke kun noget, der var inde i vores hoveder. En del af vores lærere var meget bevidste om det, desværre ikke på den gode måde. Kunne man ikke finde ud af de engelske verber? Ja, så blev man straffet. Ved at få en kost i hånden, og så kunne man ellers komme i gang med at feje gulvet i klasselokalet. Og det var ikke ligefrem dem fra velhaverkvarteret ved stranden, der havde svært med he, she, it, is, eller hvad den hedder. Nej, vi der kom fra hjem, hvor lektiehjælp og overskud ikke var en del af hverdagen, havde bestemt problemer med det engelske. Jeg begyndte så at synge i den lokale kirke, da jeg var 11 år. En ren tilfældighed. Her mødte jeg en helt ganske særlig person, nemlig organisten. Og han tog mig og de andre arbejderbørn i koret på en ganske særlig rejse. Både ud i verden, men i begyndelsen også bare ind til København. Det første jeg husker, det var en tur i operaen. Jeg husker tydeligt, hvor jeg sad på orkesterpladser i operaen og slugte Mozarts fantastiske, magiske tryllefløjten med nattens dronnings arie og duetten Papagena og Papageno. Han åbnede min verden, både for opera og skønlitteratur, som jeg aldrig før havde hørt om. Og han gav også det lille skub, der skal til, men også den varme og støtte, der er nødvendig. Et skub, så jeg kunne gribe de muligheder og chancer, der fik mig godt videre i livet. Men det var altså en tilfældighed, at han så mine veje krydsede. Og for mig, som venstreorienteret, så må muligheder og chancer aldrig reduceres til held eller tilfældigheder. Det er det alt for dyrebart til. Heldigvis så findes der et effektivt middel mod rene tilfældigheder, som når det handler om menneskers chancer og muligheder her i livet. Det er lighed. Lighed, det er et politisk valg. Et politisk valg, så alle får mulighed for at udfolde vores kvaliteter. Og ulighed er det modsatte. Det er et politisk valg om, at det ikke sker. Så enkelt er det. Og lige meget hvad man vælger, så er det et politisk valg. For ligesom der ikke findes nødvendighedens politik, så findes der ikke nødvendighedens ulighed. Ulighed i et samfund er ingen naturlov. Betyder det så, at vi alle sammen skal være helt ens, gå i det samme tøj og opføre os på samme måde? Nej, vi skal da ikke være i vatter med hinanden på den måde. Men lighed kan og skal heller ikke reduceres til et mål i sig selv. Det er et middel. Et middel, der gør, at flere får muligheden for at realisere sine drømme og sine potentialer. Og det er ikke kun til gavn for den enkelte. Det er til gavn for hele samfundet, vores fællesskab. Lighed skaber jo større tryghed, mindre kriminalitet og langt større sammenhængskraft. Og så i de her tider, hvor vi taler ufattelig meget om vækst og produktivitet, så har jeg også lyst til at tilføje, at vi får et samfund, hvor flere får muligheden for at realisere drømme og potentialer, ikke kun
er godt, men det er jo også et effektivt samfund. Ulighed betyder jo, at vi sjofler med det mest dyrebare råstof, vi overhovedet har, nemlig mennesker, deres drømme og deres evner. Det er elementært, tænker nogle af jer herude måske, at vi selvfølgelig ikke skal have ulighed i vores samfund, netop af alle de her gode grunde. Men hvorfor er det så, at vi i Danmark i 2014 ser og accepterer ulighed så mange steder? Vi er jo trods alt ikke alle sammen medlem af Liberale Alliance eller CEPOS. Men alligevel, en kort tur, og nu ved jeg godt, at vi er på Bornholm og langt væk fra Storbyen, men jeg gætter på, at nogle af jer også kommer fra København. Og en kort tur med S-banen fra Sydhavnen til Gentofte. Der er 11 kilometer. Til gengæld er der også 7 års forskel i levetid. 7 år og 11 kilometer. For vi bor ikke sammen, og vi accepterer åbenbart, at nogens liv ender før andres. Er det så bare, fordi vi ikke er en del af toppen af samfundet, og de drikker og ryger sig ihjel? Nej. Det skyldes også, at sådan nogle akademikere som mig, vi er gode til at kræve vores ret. Vi venter ikke på, at hospitalet ringer og indkalder os til undersøgelser. Nej, vi kimer dem ned. Vi taler med vores læger, sygeplejerskes kollegaer og venner, går på nettet, ringer igen. Og ikke mindst, så klager vi, indtil vi bliver hørt. Og så alt fejl, så er der nogen, der bruger deres sundhedsforsikringer og ringer til de private hospitaler, Lars Løkke og overoptaget i alt for lang tid. Uligheden gør, at magten lukker sig om sig selv. På den her scene står der i de her dage ledere fra alle partierne på Christiansborg. For mange af os er ufaglærte. Nul. For mange af os er arbejdere i det hele taget. Nul. Kun hver 20. medlem af Folketinget har en baggrund som ufaglært. Er det virkelig lighed? Og er det lighed, når næsten 8.000 børn i Danmark lever i fattigdom og ikke har råd til børnefødselsdag eller sommerferie eller fem sags skyld en cykel? Nej, det er det ikke. Det er 7.900 børn for meget. 7.900 liv, der starter helt forkert. Når nu lighed og ulighed, det er politiske valg, hvorfor ser det så sådan ud? Jo. 10 år med Venstre, Konservative og Dansk Folkeparti ved magten gav os rigeligt med eksempler. Bare tag starthjælpen og kontanthjælpsloftet, der med åbne øjne sendte folk direkte ud i fattigdom. Men det skyldes også, at det ikke er nemt at bekæmpe ulighed, for uligheden antager rigtig mange former. Og derfor så vil jeg også gerne komme med en lille opfordring her på folkemødet i dag. Det er jo mulighed for at lancere noget politik, så jeg vil gerne komme med en stille og rolig opfordring. Lad os nu få lavet en gennemarbejdet tilstandsrapport for ligheden i Danmark. Og en plan for, hvordan vi får skabt mere lighed i Danmark. En kuglekravning af uligheden i alle dens former. For det handler jo ikke kun om den synlige ulighed. Manden på bænken med ølflaskerne foran sig. Nej, vi bør gå vores samfund igennem fra kælder til kyst. Vi skal have en boligpolitik, som gør, vi bor sammen. Ørestaden er jo et godt eksempel. Der blandes ejer, andel og lejeboliger, så folk blandes, og deres børn og forældre mødes i den lokale skole. Og vi skal have en folkeskole, der fungerer. I øjeblikket bliver der talt meget om inklusion. At de elever, som før fik specialundervisning, nu kommer retur i klasserne. Det er jo et stort fremskridt for alle elever. Et fællesskab, hvor man mødes på tværs. Men rammerne skal være i orden. Derfor forstår jeg ikke, når regeringen afviser, at der skal flere penge til, især indfasningen. Jeg frygter, at de ressourcestærke familier vælger at trække deres børn ud af folkeskoler. Det vil bestemt være et skridt i den forkerte retning. Måske er der nogle af jer herude, der tænker, den er god med dig. Var SF i regeringen ikke selv med til reformer, der trækker den forkerte retning, og som faktisk øger uligheden? Og jo, man kommer jo altid længst med ærlighed. Så jo, der har været reformer, som SF var en del af, der har haft negative sider.
Vi har ikke altid kunne få det, vi gerne ville, hverken før eller under eller efter tiden i regeringen. Men modsat andre i dansk politik, så er vi ikke dumstædige. Når urimelige konsekvenser dukker op, så er vi ikke for stolte eller for blinde til at se på, om noget skal ændres. For eksempel den gensidige forsørgerpligt for ugifte par på kontanthjælp. I dag er der kommet nye tal, som viser, at 6.000 mennesker i det her land lever uden nogen som helst form for forsørgelse. Det er helt urimeligt. Og den regel har ramt ugifte par urimeligt hårdt. Mange af jer har sikkert læst om familier, der er gået i opløsning, om børn, der må sige farvel til en forælder, eller måske deres hjem. Og derfor har SF også gennem et stykke tid nu kæmpet for at få ændret reglen. Jeg håber, at regeringen vil være villig til at kigge på det. Det vil jo klæde en socialdemokratisk ledet regering. For mig så handler lighed også om social retfærdighed. Om at du og du og du og jeg kan se, at den måde penge og magt fordeles i et samfund er retfærdigt. At vi oplever, at der er retfærdighed til, at verden ikke er helt skæv. Så når vi kuglegraver uligheden, så bliver vi rette blikket derhen, hvor magten og pengene i dag for alvor flytter hænder. Mod der, hvor magten og pengene for alvor klumper sammen. Nu er det jo et folkemøde og ikke en bogmesse, men sidste år så udgav den franske økonom Thomas Piketty en på mange måder skelsættende bog. Mange, ikke mindst borgerlige politikere, har nok håbet og troet, at kritikken af kapitalismen var død. Men Piketty viser, at kapitalismen samler magten og pengene på ganske få hænder. Store kapitalfonde, banke, multinationale selskaber, få rige familier, magtfulde bestyrelsesmedlemmer og direktører. Tager man for eksempel til det finansielle område i London, til et skisportssted i Schweiz, eller på en af de dyre restauranter i København, så kan man altså konstatere det med egne øjne. Det er vel at mærke, samtidig med at millioner af mennesker verden over betaler prisen for den økonomiske krise. En krise, de selv samme kapitalfonde, banker og selskaber har et medansvar for. Mange af de mennesker, der i dag sidder ved bordene i bestyrelseslokalerne eller bruger deres tårnhøje bonusser på skirejser eller dyre middage, ja, netop de satte jo gennem spekulation og risikable investeringer verdens økonomi over styr. I Danmark, der mistede vi alene 200.000 arbejdspladser under krisen. Og flere og flere europæere rundt omkring nødt til at have to job eller helt undvære ferien for at få det til at løbe rundt. Mange betaler regningen for de få. Det er uholdbart, det er uretfærdigt, og det underminerer fællesskabet. Derfor skal vi have en bedre regulering af bankerne og den finansielle virksomheder. De må ikke igen gamble vores job og velfærd væk. Og jeg vil stærkt opfordre regeringen til at ændre holdning og sørge for, at vi får en finansskat i Europa, som vi kan tage toppen af spekulationen. Vi må også stille krav til virksomhederne. De store koncerner skal ikke kun tale om samfundsansvar ved festlige lejligheder. De skal også tage samfundsansvar. Mit budskab til de store danske virksomheder her i dag, det er: stop med at udnytte billig udenlandsk arbejdskraft. Stop med at flytte jobbene syd for grænsen for en hurtig fortjeneste. I denne her uge, der hørte vi om Post Danmark, en statslig virksomhed, som har lavbetalte udenlandske chauffører bag rattet. Og for 2 uger siden, der flyttede TDC deres callcenter til Flensborg for at undgå danske løn- og arbejdsvilkår. Og nu skal et vikarbureau så til at skaffe nye medarbejdere til den halve løn. Man får altså lyst til at gribe knoglen og ringe og spørge: hallo, hvor er samfundsansvaret henne på direktionsgangene i nuværende og tidligere statslige virksomheder? Virksomheder, som vi alle sammen, som borgere, kunder og skattebetalere, har været med til at bygge op. Det forpligter.
Og der er vi i det vi har set de seneste uger, det er ikke kønt. Og nu, når vi taler om retfærdighed, så er jeg nødt til at sige det her i dag. Jeg ved, jeg siger det tit, men desværre fordi det er vigtigt, og det går lidt trægt. Vi er nødt til at finde en løsning på dagpengeproblemet. Den tidligere regering besluttede sammen med de radikale midt i en krisetid. Midt i, at en masse mennesker mistede deres arbejde og forkorte dagpengeperioden voldsomt og gør det sværere at få dagpenge. Vel at mærke en krise, som de, der mistede deres job, jo ikke havde en aktie i, og de har ikke været med til at skabe. Jeg kan godt forstå, at den fyrede slagterimedarbejder, chauffør, kontormedarbejder har lidt svært ved at se retfærdigheden i det, når de sidder til møde nede i A-kassen og får at vide, at de snart står uden indtægt. At de måske snart må gå fra hus og hjem. Og nu er vi altså op på 36.000 mennesker. Hvad jeg derimod ikke kan forstå, det er, at regeringen ikke slår til nu, og sammen med os finder en løsning på problemet. For der er ikke særlig mange gode undskyldninger tilbage. Der er jo et flertal med SF, Enhedslisten og Dansk Folkeparti. Jeg synes, regeringen skal bruge det flertal. SF mener, at vi må kulegrave uligheden i Danmark. Vi må have en lighedskommission, der kigger på mulighederne for alle. Også for disse 8.000 børn, der lever i fattigdom. Vi skal se ikke kun på, hvad det er, der skaber uligheden. Vi skal også se på, hvad det er, der kan skabe mulighederne. Kan I huske, at jeg begyndte med at stille jer en opgave? Har I tænkt over den? Jeg håber selvfølgelig, at I har multitasket lidt og også lyttet til min tale undervejs. Men genkald de minderne fra skolen. Hvor endte klassekammeraterne? Hvorfor gik det bedre for nogen end andre? Fik de muligheder i livet, du skulle have haft? Når min mand i dag hjælper hans datter og deres skolekammerater med en skoleopgave, der driller, ja, så tænker jeg, at selvom vi er kommet langt, selvom der i dag i skolen er engagerede lærere og pædagoger, der bakker op, selvom vi lever et stærkt velfærdssamfund, ja, så er der stadig børn, nogle af klassekammeraterne, der ikke har de samme muligheder som min mands datter, og måske heller ikke får det. For dem kan det, som for mig i min tid i Vallensbæk, de tilfældighederne, der afgør, om de får det liv, de fortjener. Derfor har vi brug for en ulighedskommission. For vi kan ikke leve med det her. Vi taler om 2014. Derfor skal vi, og det kan vi ændre. Tak for ordet. Thank you.